tror, de har lidt deres sag for i øjeblikket, fordi alle de der klimaændringer, de ja. Deres maskiner ikke regne ud. Nej, de er ikke gearet til det. Hvad siger den til, at du ringer til dig? Hvor fandt du den nøgen ham? Nå, men det, jeg var nede og kigge, om den var der, den har været der før. Og jeg tænkte, hvis den er der, så kan vi lige låne den. Ja, ja. Nu ser vi oprindelige skydeskår, der også er der. Skal lige åbne døren. Stop. Jeg får mærke den. Kan man ikke? Ja. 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 Det er mange år, det her. Ej, det er jo kædetræk, det her. Ej, det er fedt. Ja, det er. Ja, ja. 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 Det er en kædetræk, det er, jeg har set en kæde der. Den har kunne transportere noget. Helt sikkert. Ej, det er fedt det her. Virkelig fedt. Ja, noget gamle originalt udstyr fra fortids tid. Ja, der er onkel Kort over det. Og sin dør. Ja, ja. Jamen, helt sikkert på de gamle ammunitionsmagasiner. Prøv at høre, det var bananfort, selvfølgelig. Det vil sige, at de hulninger der. Ja, og så tager vi videre. Ja, ja.
Husk at tage en masse billeder, Peter. Hvad? Tag en masse billeder. Ja. Det er ikke værd, at vi får adgang med sådan et sted. Gamle kanontårn igen. Der er noget ventilation her. Jeg tror, det er den tidligere belægningsstue, den her. Det er meget sådan noget, hvor der er stået senge langs begge sider.